Velkommen til den her trade recap fra i går. Jeg tog et loss, jeg blev turtle-suppet på en trade, der egentlig ikke burde have været et loss. Så et stop loss, jeg tænkte, der var sat rimelig okay nok, men som egentlig skulle have været sat under en external low. Men jeg tænker, at vi kan gå igennem trade-ideen og mit stop loss og så videre, hvorfor blev det et loss, og så så lad os tage den derfra. Og hvis I har nogle spørgsmål, så smid en DM på Instagram, eller så skriv i kommentaren. Vi havde egentlig vores ugenlige søndags price action, I kan se her. Vi kører sidelæns i absurd mange timer. 13 timer ish. Vores higher time frame er bullish. Vores lower time frame er også bullish. Jeg venter egentlig bare på et breakout. Vi tager vores high her. Efterlader en imbalance. Tapper ned i imbalance, får en rejection derfra. Jeg tager min entry, åbner en long, fordi jeg ved, ofte så kommer der de her søndag distribution legs, eller så kommer det weekly open til mandagen. Og mere i forhold til hvorfor jeg var så bullish, det kommer lidt ind over de makroøkonomiske forhold, som jeg kan gå igennem lige om lidt. Men vi ender med at retrace ned til 2-day open fra lørdag af, og så gå lidt under den, og så tage mig ud. Og det, der var problemet med det, er, at hvis vi går ud på hourly timeframe, så har jeg egentlig ikke sat min stop loss nogen steder. Den står lidt tilfældigt, fordi at jeg satte den på 15 minute under den candle her, fordi jeg tænkte, at der var rigelig plads at løbe på her. Men når jeg ser den igen, så kan jeg godt se, at en external low at vores accumulation range, det havde nok været det mest optimale. For det er heller ikke ret meget mere, at den bliver rykket ned. Så der er stadig god værdi i traden. Target, det var previous week high, som egentlig også blev smashet i løbet af natten. Og som vi kan se her, så får vi også vores weekly open helt heroppe, så vi begynder allerede at distribute hen mod slutningen af søndagen, og så får vi ind i vores weekly open her og kører lidt sidelæns, og så får vi fortsætte vores distribution leg i og med, at vi er så bullish i forvejen. Så er der ikke rigtig andet, der giver mening. Så en ting var, at vores tekniske analyse var ekstremt bullish, vores forward trend var bullish, vores lower time frame var bullish. Noget helt andet er også, at vores makroøkonomiske forhold er ekstremt bullish, vores seasonality er bullish. Vi har haft 4-5 negative måneder i streg på Bitcoin. Ja, vi sidder i et bear market, men alligevel, der kommer pullbacks, der kommer retracements. Så man kan ikke bare forvente, at vi dumper et helt bear market, for det gør vi heller ikke i et bull market. Så der er god grund til, at vi skal bullish en gang imellem, og at vi har kørt siden os nu i en god periode. Så muligheden for at fange de longs her, den er der også selvom at vi er så bearish på long term. Institutions, de er også bullish, så jeg vil sige, en trade som den her er egentlig forholdsvis logisk, at det er den vej, vi skal, at mit stop loss så er malplaceret og sat ekstremt dårligt. Det er jo, hvad det er. Kan ikke rigtig så gøre så meget ved det nu, udover at lære af det. Men til fremover, så er det jo det mest gratis, der findes sådan noget her. At man holder det simpelt, man fokuserer på, okay, det er det her markedet vil, så det er egentlig bare mig, der skal observere det og stå for, og så videreformidle det ind i min egen trading, i min egen hjerne, og så få noget positivt ud af det. Fordi jeg er tit blevet fanget i, at man gør det alt for kompliceret, at man ikke kan holde det simpelt, at man skal bruge samtlige forskellige termer, i stedet for bare at fokus på det logiske forward trend er bullish, lower time frame order flow er bullish, vores seasonality er bearish, men grundet de her pullbacks, mere short term, at vi er bullish, så giver det ikke nogen mening ikke at tage det, i og med at vi også breaker ud af vores zone, så alt snakker egentlig for, at vi skal opad. Det vigtigste er bare, at man sætter sit stop loss rigtigt. Fordi ja, du kan godt få et skidt entry, men stadig tjene penge på det, hvis du har sat dit stop loss rigtigt. Men hvis du får en god entry og sætter dit stop loss forkert, så taber du penge på det. Så det er virkelig vigtigt, at man sætter sit stop loss rigtigt. Det er også noget, jeg igen har fået lov til at lære på den rigtig hårde måde. En ordentlig pose penge, man går glip af her, men whatsoever, kan ikke rigtig gøre så meget ved det nu, udover at lære af det. Så hvis du kunne tænke dig noget sparring i forhold til trading eller nogle andre ting, så smid mig en DM på Instagram, så vil jeg prøve at lære dig det jeg kan, hjælpe dig med det jeg kan, og hvis ikke så
så er der hundredvis af andre, som sikkert kan hjælpe dig. Okay, det skal jeg ikke sige. Nej, det skal vi ikke. Nej. Skal du bare komme tilbage, eller hvad? Ja, men jeg tager lige slutningen igen. Ja. Så ja, egentlig en super, super simpel trade, hvis bare man har hjernen med. Selvfølgelig er der en masse ting bagved, som kræver, at man forstår markedet lidt. Men hvis du kunne tænke dig hjælp eller sparring til ting som det her, den slags trade her, så smid mig en DM på Instagram, om det er det psykologiske, du døjer med lidt, eller om du skal bruge noget mere dybdegående i forhold til, hvordan forudsiger man lidt det her marked og markedstrend og den slags ting. Så ja, smid mig en DM på Instagram, skriv en kommentar her på YouTube, så skal jeg prøve at se, om jeg kan hjælpe dig det bedste, jeg kan. Ellers så smid en kommentar, hvad tænker du om det her med også, og jeg deler lidt ud af mine losses, og hvordan det kan være, at jeg taber. Er det noget, du kan bruge til noget? Fordi det er i hvert fald noget, hvor jeg selv bliver bedre i. Så jeg har siddet og journal mine trades, det håber jeg, I alle sammen gør derude. Så ja, smid en kommentar, smid et like, hvis det er noget, du kan lide det her. Ellers så ses vi i næste video. Hej.